first day, 9 chapters. 9 chapters. You should call your next book The Art of Not Helping. Hey, jeg hader det der dåselatter. Hvorfor skal det absolut have folk til at grine? Er de klar over, at livet er sjovt nok i sig selv? Livet er kedeligt. Nej. Intelligente mennesker keder sig aldrig. Bare se på Jonas. Hold kæft, hvor er det kedeligt, det her, altså. Tyrkisk, jeg ved da. Affedersjenet banasjo adresse guten... altså, undskyld, kan de vise mig vej til nærmeste påskehare? Nej, ikke påskehare. Postehane. Nå. Köşeden Sarah dön, iki sokak git. Sora sola dön, var sola Sarah dön. Mor, jeg anede ikke, du kunne tale tyrkisk. Jo, dengang jeg blev uddannet til jordmor, der fik alle tilbudt et grundkursus i tyrkisk. Altså så det mest elementære, ikke? Preshold igen, og lad være med at kvæle mig og den slags. De sagde, at jeg var den bedste. I hele klassen. Den bedste. Men altså, Jonas, hvorfor bruger du så meget tid på at lære tyrkisk? Hylja har fortalt mig, at I er kun venner. Har hun det? Jeg har sagt det 117 gange, Jonas, og nu siger jeg det en gang til. Blandede ægteskaber er livsfarlige. Jeg har sagt det 117 gange, og nu siger jeg det en gang til. Alle ægteskaber er livsfarlige. Hvad er det? Det er ikke noget. Nå, det er da sjovt. Du fik også noget ikke noget i går, men det så helt anderledes ikke noget ud end det der ikke noget. Hvorfor har vores gamle venner Ola og Hanna sendt en kørevejning til deres nye hus? Fordi de har inviteret mig til middag i morgen aften. Hyggeligt. Er du den eneste, der er inviteret? Nej, der kommer et par stykker til. Mucho hyggeligt. Det er sådan en slags housewarming. Housewarming. Er deres oliefyr gået i stykker? Signe, har du ryddet op på dit værelse? De har inviteret dig, og ikke mig. Herr Bogdanolde. Hvad betyder det? Nu falder der snart æsellort ned ad bjergsiden. Jeg synes altså, det er synd for far. Det gør jeg også. Det gør jeg også. Sidste gang far og Ole var sammen, der endte det i... En lille uoverensstemmelse. Ja, den kender jeg godt, ikke? I to, I ryger i totterne på hinanden, så kalder det en lille uoverensstemmelse, ikke? Århundredets underdrivelse. Jamen, vi er skældt. Vi skal leve hver vores liv. Jamen, mor, tager du til den fest for at møde en anden mand? Frygtelig tanke. Hør nu her. Grønt papir, hvidt papir, Nej, nu vær søde børn. Jeg må jo se at komme videre i mit liv. Jeg skal leve min tilværelse færdig selv, ikke? Det kunne lige så godt have været jeres far, der blev inviteret med til den fest, og så havde jeg måttet finde mig i det. Ja, godt, så tager jeg ingen steder. Så bliver jeg hjemme, hvis I ser sådan på det. Altså, Lotte, hør nu, det er fuldstændig latterligt. Selvfølgelig vil jeg ikke forbyde dig at tage med til den fest, altså bare fordi at jeg... Hey, hvor skal du hen? Ud og købe en kjole til festen. Nå. Hvad, tager du med alligevel så? Ja, hvis ikke du har noget imod det. Jamen, det har jeg lige sagt, det har jeg ikke. Ja, det har du. Nemlig. Hylja, har du sagt til min mor, at vi to bare er venner? Har du? Ja. Jeg er jo helt vild med dig. Lad være med det der. Jeg har sagt til dig, at jeg ikke sådan bare kan stå og kysse dig i al offentlighed. Hvad mener du med al offentlighed? Jonas, vi kommer fra 2 forskellige kulturer. Sådan er det bare. Jamen, er der slet ikke noget, jeg kan gøre? Jo, find dig en dansk pige. Jamen, jeg har jo en dansk pige. Jeg har jo dig. Ja, det ville mine tyrkiske forældre altså ikke bryde sig om at høre. Jamen, hey, der er den der danske film for et par år siden med en tyrkisk dreng og en dansk pige, der møder hinanden, ikke? Du mener den der Clausen-film? Ja. Rami og Julie, måske kunne I lege den. Skulle I se, hvordan de gjorde? Eller? Altså, nu står jeg lige og prøver at redde et parforhold her. Jeg har ligesom ikke tid til at lege Bogart, vel? Bogart var ikke med i den film, altså. Nå. Nej, det vil jeg lige have lov. Jamen, det var... Bogart var... Det var en dansk film. Hvis jeg nu kom fra Tyrkiet, ikke, og jeg gerne ville kysse dig, hvad skulle jeg så gøre? Så skulle din far tale med min far og spørge mig, om det var i orden, at du giftede dig med mig. Giftede mig med dig? Vil det sige, at hvis jeg har lyst til at kysse dig, så skal jeg gifte mig med dig? Lige præcis. Ja, så kan jeg godt se, så kommer vi eddermame fra 2 forskellige kulturer, hva'? Kunne vi ikke bare blive forlovet i sådan 20-30 år, hva'? Kunne det ikke accepteres? Skulle vi ikke bare droppe det? Jamen, det kan jeg da ikke. Jeg kan da ikke bare droppe dig. Det kan du ikke, vel? Det kan du ikke. Nej. Du skal kæmpe for kærlighed, ikke sandt? Kæmpe for den kvinde, du har elsket, ikke? Tro på det, ikke sandt? Ja, gør det, ikke? Jo, godt. Udmærket, ikke? Kæmp for livet, ikke sandt? Godt, udmærket. Kom så. Jeg kæmpe for livet. Han kan ikke. Bare drop dig. Godt, så hør her. Min far kommer hjem fra Tyrkiet om 2 måneder. Hvis vi stadig har de samme følelser for hinanden til den tid, så skal jeg nok arrangere et møde med mine forældre, okay? Hey, now you're talking, baby. Men Jonas, det er meget vigtigt, at det første møde går godt. Det skal gå stille og roligt. Du skal være høflig og gøre et rigtig godt indtryk.
Jamen, jeg mener, det er da nemt. Jamen, kender du nogen, der er mere stille og rolig end mig? Hvad griner du af? Nå, ingenting. Jeg synes bare, jeg kunne høre dig grine. Nej, det kunne jeg ikke. Nej. Jeg mener, er der nogen, der gør et bedre indtryk ved første møde? Hvad er der nogen? Ingenting, glem det. Nå, der er ikke noget? Nej, jeg har glemt det. Ja, jeg stemmer. Du er slet ikke, vel? Nej. Er der nogen, der er mere høflig og ret? Så holder du op, så kan det kraftedeme være nok. Jeg gider det ikke. Det er hver eneste dag med dig. Kan du komme ud? Farvel! Så, din idiot! Så kan det Og far, du er deprimeret. Nej, hvordan kan du tro det? Jeg hader, når du har det sådan. Jamen. Jeg har det fint. Ikke noget. Alle ting. Jeg har det glimrende. Det er bare din mor, ikke? Skilsmisse. Fest. Hanne og Ole. Gamle venner. Jeg må se at forlade den kontakt her. Far, prøv nu at høre. Mens jeg var ved at rydde op på mit værelse, fik jeg en idé. Hvorfor holder du ikke bare selv en fest? Synes du, jeg ligner en mand i feststemning? Det er lige sådan en opgave, jeg har lyst til at kaste mig over. Nu skal der trykkes på taster. Der må være mindst 50 mennesker, vi kan ringe til. Men helt ærligt, Signe, jeg har ikke valgt til at arrangere mine egne fester. Det var altid noget, mor hun sørger for. Jeg skal nok arrangere en fest, du ikke kan modstå. Jeg er sikker på, at det er en god idé, her du det? Det er jeg. Og jeg har aldrig været så bombesikker på noget, bortset fra den dag, du kom og sagde, at du ville skilles fra mor. Og skilles fra mor? Hvad var det, du var så bombesikker på dengang? At fra den dag vil mit liv blive et stort, tredimensionelt, sort-hvidt spørgsmålstegn. Velkommen til sprogkursus på bånd. Vi starter med morgenmad. Jeg spiser 3 skiver brød med marmelade, 2 æg, 2 stykker bacon og drikker et glas appelsinjuice og en kop kaffe hver morgen. Wow, stor pige, hva'? Gentag. Ben her sabah marmelatlı 3 dilim ekmek, 2 yumurta, 2 parça bacon yiyip 1 bardak portakal suyu ve 1 fincan kahve içiyorum. Wow, stor pige, hva'? Gentag. Undskyld. Du, ved du hvad? Vi har desværre ikke åbent endnu. Døren stod åben? Ja, men det er en fejl. Hvornår åbner jeg officielt? Ja, officielt om cirka 9 minutter. Ja, må jeg ikke sidde og vente så længe? Desværre nej. Hvorfor ikke? Ja, fordi det siger reglerne. Og hvem har lavet de regler? Ja, det har den store pizzagud, du. Hey, hør nu her. Hey. Jeg har en dårlig arm og min kuffert. Ja, men det er ligesom en pizzabar, det er ikke et herberg, vel? Ja, det er jeg udmærket klar over, unge mand, eh? Jeg lider efter min datter. Nå, ja, og ligner jeg måske fra politiet, hva'? Hun arbejder her, hva'? Nå, gør hun det? Kan se nogle steder. Hølja! Jamen, nej. Umuligt, for Høljas far er jo i Tyrkiet. Og de har jo kufferter. Så de er lige kommet hjem. Ha! Jamen, du skal ikke undskylde, Preben. Nej. Hyg du dig bare hos Ola og Hanna. Hyg dig helvede til. Far, du er det eneste menneske over 25, som ikke skal med til den åndssvage housewarming. Det eneste. Det absolut eneste. Hold kæft! Undskyld, Signe. Undskyld. Jeg gider ikke godt være lidt stille. Det er okay, far. Det hænder, forældre siger den slags til deres børn, og nogle gange reagerer børnene faktisk på en overraskende positiv Hold kæft! måde. Hvad vil du? Hvorfor ringer du ikke bare til Ole og giver ham en undskyldning? Så må han da invitere dig med til housewarmingen. Ja, god idé. Den ringer. Ja, hej Ole. Ja, det er Thomas. Thomas Gregersen. Jo, jeg har det fint, du. Jeg sad og tænkte på, hvordan du har det. Og hvordan han har det. Ja. Jeg sad faktisk og tænkte på, hvordan I begge to har det. Nå, jeg har det fint. Ja. Jamen, det er da godt. Ja. Jamen, så farvel du. Ja. Han lagde røret på. Far, hvad var det helt præcis, du og Ole kom op og skændes om, siden han ikke vil snakke? Ikke noget særligt. Ingen verdens ting, herregud. Altså, vi sad og spillede skak, ikke? Og så lavede han en lille tumpetræk med dronningen, ikke? Han holdt stadig hånden på den, og så ville han kunne hjælpe mig at flytte den tilbage igen, altså, ikke? Så sagde jeg til ham, hvis han gjorde det, så gad jeg ikke spille med mere. Nej, hvor pjattet. Pjattet? Vi spillede skak, det var sgu ikke ludo.
Så rejste han sig og gik som et forurettet barn. Og hvad gjorde du så? Jeg væltede skakbrikkerne på gulvet. Det var kongelig porcelæn. Han havde arvet den efter sin bedstefar. Det gik i stykker. Så blev han sur. Hvor strengt er han, var? Du har aldrig været nogen god taber. Aldrig. Hold kæft, Signe. Nej, undskyld. Jeg skal. Okay. Undskyld. Ja, undskyld. Jonas. En takeaway pizza, værsgo. Jonas! Far! Hør da, jeg er den eneste, der ikke er blevet inviteret med til den skide housewarming. Jamen, tag dig nu lidt sammen, far. Undskyld. Jamen, hvorfor tager du ikke bare hjem, og så kan vi tale om det senere, ikke? Nej, kan du sende mig hjem alene? Jamen, jeg har jo travlt, far. Nå, okay. Nå, men så se her. Så får du en lille kop kaffe, ikke, far? Sådan her, værsgo. Så kan du sætte dig ned, ikke, og læse en avis, og så får du det meget bedre, ikke? Okay, godt. Far, for øvrigt, kan du se ham fyren derovre? Ja. Hold dig væk fra ham. Hvorfor det? Det er Hyljas far. Jamen, er han ikke nede i Tyrkiet? Nej, han er kommet hjem. Han er så helt afgjort kommet hjem, før forventede du. Surprise. Jamen, du skal ikke snakke med ham. Hvorfor ikke det? Ja, fordi, far. Okay. Godt. Ikke tale med ham. Undskyld. Hallo? Vil du række mig sukkeren? Undskyld, må jeg lige låne... Herre Hyljas far, kunne de ikke tænke dem lidt mere kaffe? Nej, ellers da. Nå, okay, godt. Det kunne jeg. Du skal ikke sætte dig lige ved siden af ham, vel? Der var nogle andre steder, der siger, Du skal ikke snakke med ham. Jeg siger ikke en papi. Ja, må jeg også... Nej. Du drikker selvfølgelig kun tyrkisk kaffe, ikke? Jeg kan ikke fordrage tyrkisk kaffe. Nå, ja, det må du undskylde. Sikkert også noget fjollet noget at sige. Ja, det er Thomas, Jonas' far. Med din... Hvad er det, du laver? Nå, jeg troede, det var skik at bruge dernede, hvor du kommer fra med sådan en nikker til hinanden. Nej, ikke så vidt jeg ved. Jeg har bare ondt i armen. Nå, hvad er der sket med den? Nej, ikke noget. Jeg har lige været et par måneder i Tyrkiet, ikke? Og den går altid vrøv, når jeg kommer hjem. Det er vejr. Ja, det danske vejr er rædselsfuldt, ikke? Mørkt, trist og deprimerende, ikke? Det er derfor, vi har så mange selvmord her, ikke? Altså, jeg fatter simpelthen ikke, nogen frivillige gider slå sig ned i det her land. Hvad mener du med det? Jamen altså, hvis jeg skulle vælge, så ville jeg sgu da vælge noget mere eksotisk som Spanien eller Italien, eller... Hvis ikke du kan lide at være i Danmark, så tager du ud og rejse. Jamen, jeg elsker skam Danmark, og jeg er så glad for, at du bor her, du. Altså, jeg er helt vild med alle de kulturer, der lever side om side, som en stor smeltedeal. Ved du hvad, det er pudsigt. Jeg har det egentlig dårligt med, at jeg aldrig har talt med sådan en som dig før. Ved du hvad? Det er pudsigt. Jeg har det helt fint, jeg aldrig har talt med sådan en som dig før. Herr Hyljas far, væk. Herr Hyljas far, Hylja har lige ringet fra tandlægen, men hun er ikke kommet til bordet endnu, så. Det er flere måneder siden, jeg har set min datter, ikke? Jeg ville overraske hende. Jamen, de har i hvert fald overrasket mig, det er helt sikkert. Gud, hvad har jeg nu gjort? Hvad har du nu gjort, far? Det er ikke noget. Tag det roligt, ikke? Det er min arm. Nå. Jeg har kun ondt i den, når jeg står og går og sidder og ligger. Jamen, kan jeg ikke hjælpe? Jo, far, tag kufferterne. Ja. Tuk, memnum, oldum. Ja. Au! Der er ikke rigtig noget, der vil lykkes i dag, hva'? Metin. Ja. Metin, ved du hvad? Jeg tænkte på en ting. Det var jo sådan lidt fjollet introduktion, vi fik her, ikke? Og det vil jeg godt råde bod på, så jeg holder en fest i morgen, ikke? En lille fest. Ja, faktisk så er det kun dig og din familie, der kommer. Og så tænkte jeg på, om I ligesom kunne bryde isen, eller brødet, eller gurle noget vin, eller danse på glasskår, eller glødende kul. Jeg vil så gerne dele nogle traditioner sammen med jer, ikke? Altså, jeg ved ikke, vi danskere, vi er sgu så kedelige, så blege, ikke? Så hvor mange kjoler har du købt til den fest? Det rager ikke dig, vi er skilt. Hvorfor spiller I så høj musik? Det rager ikke dig, vi er skilt. Vi skal holde tyrkisk aften. Ja. Det der brasiliansk musik. Siden hvornår man flyttede Rio de Janeiro til Istanbul? Stemning, feststemning. Tag det feststemning, mor. Far har inviteret Hyljas forældre til middag i morgen aften. Hvordan kan du finde på at invitere Hyljas forældre til middag i morgen aften?
Uden først at spørge mig? Altså, kan man ikke tillade sig at invitere folk, uden at skulle bede om tilladelse hos festpolitiet? Jamen, har du fuldstændig glemt, at jeg skal ud til Hanne og Ole i morgen? Nej, tværtimod. Men Thomas, det rager jo ikke mig, hvorfor du har inviteret Hyljas forældre til middag i morgen aften. Men hvorfor har du inviteret Hyljas forældre til middag i morgen aften? Dem far ringede til Q, for de skulle til Ole og Hannas housewarming. Hvor er det typisk dig. Så inviterer du Hyljas forældre som sådan nogle gæstevikar, fordi du ikke bare selv har nogen venner. Det kan da ikke være bekendt. I mine ører, der lyder det som omvendt racisme. Men hør nu, jeg har inviteret Hyljas far, fordi jeg synes, han er en flink fyr for helvede. Thomas, det er en smuk tanke, sådan at invitere udlændinge herhjem. Og jeg kan godt se, at du gør en stor indsats for at sætte dig ind i den danske integrationspolitik. Og at det kan være grænsebrydende at lære den slags mennesker at kende og blive gode venner med dem. Men hør lige, hvad jeg siger til dig, Thomas. Aflys den fest! Nej. Okay, ro på. Vi stemmer om det. Dem, der synes, vi skal aflyse festen, rækker hænderne op. Det er 2. Den, der synes, at vi ikke skal aflyse festen, rækker hænderne op. Det er os 2. Ja, jeg har altid sagt, at de skulle få et barn til. Hør det her, Lotte. Der er ikke noget at diskutere. Nu går du til den fest, finder dig en mand, gifter dig med ham, og så bliver jeg boende her hjemme og specialiserer mig noget samfundstjeneste. Far. Nej, hør det her. De mennesker, de er inviteret, ikke? Og de har sagt ja tak. Basta. Jamen, prøv lige at høre her, far. Hylja er meget bekymret for, at hendes forældre ikke vil forstå, hvorfor mor ikke er her i aften. Så hvis de spørger, så bliver vi nødt til at sige, at mor, hun er død. Glimrende. Jamen, jeg mener det sgu alvorligt, far. Det gør jeg også. Smag nu. Jeg tror faktisk, det passer meget godt, hun ikke er her, fordi de vil garanteret slet ikke forstå det der med, at I er skilt og stadigvæk bor sammen. Nej, det er der mange, der ikke forstår. Her. Ja. Dårlig, far. Hvad er det? Det er min hemmelige tyrkiske opskrift. Ja, hvis den opskrift kommer i de forkerte hænder, så kan den udrydde hele menneskeheden. Okay, vi holder lige en generalprøve, ikke? Så banker det på døren, så siger vi, du åbner døren, så siger vi, de kommer ind, så siger de til dig, hvor er din kone? Så siger du... Hun er død. På arbejde. Hvad? På arbejde? Jamen, det er genialt. Det er sgu da meget bedre, end hun er død. Jamen, nu er jeg lige venner med tanken, ikke? Nej, okay, men altså... Men prøv at høre, far. Altså, Hylja siger, at det er meget, meget vigtigt, at det første møde går stille og roligt, at det første indtryk er godt, at man er høflig og venlig, og det er det. Jamen, er der ikke nogen, der har et stykke papir, eller så glemmer jeg sgu alt det der? Jo, jeg har det skrevet ned her på en seddel. Hvordan synes jeg ser ud? Mor, hvad laver du her? Hvorfor er du ikke til fest? Nej, jeg kan ikke lide at komme for tidligt. Jo, du kan, fordi så slipper man for at gå rundt og hilse på alle folkene. Jo, men far, hvis vi nu lige rydder op her, så får du mor ud af vagten. Nå, kom lige. Det er den her vej, ikke? Det er lige herude til højre. Hvad? Thomas, jeg har virkelig tænkt meget over det. Måske skulle jeg slet ikke gå til den fest. Jo. Kom nu afsted til den fest, ikke? Er du sikker på, at du kan klare det? Ja, fuldstændig. Kom så her, skat, ikke? Det skal jo ikke blive psykisk belastende. Sådan her, ikke? Ja, kom så her. Kom så, sådan her, ikke? Så afsted, ikke? Ja. Hvad nu? Bare du ikke bryder sammen, Nej, kom Thomas. så, gå nu, ikke? Hvad er der nu? Jeg glemte mine sko. Nå, men det gik jo fint nok, far. Nej, far, skal der ikke have noget andet tøj på end det der? Jo. Nej, vent, det er din mor, for skuds skyld, ikke? Hvordan lyder musikken? Glimrende. Stemning. Nej, hold nu op, gør det. Skrid for helvede, ikke? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Løb. Okay. Skrid. Altså, helt ærlig, mor. Så, hvor er det morsomt at se jer? Nej, kom ind, hvor Hej, Thomas. Det er Lotte. Jeg skulle bare lige høre, hvordan det gik. Nej, det er ikke 5. gang, jeg ringer. Det er kun 4. Men det er, fordi jeg ikke vil have, du skal tro, at jeg har glemt dig, bare fordi jeg går til fest uden dig. Ja. Halløjsa. Er der plads til en mere, der bruger Rexona, hva'? Vi tales ved senere, Thomas. Hej, Ole. Nej. Du synes ikke, at det er fjollet, at jeg synes, står inde i dit klædeskab og snakker i telefon? Overhovedet ikke. Det gør jeg selv så tit. Jeg er sådan en rigtig skabsnakker. Hvordan har Thomas det? Thomas? Hvorfor Thomas? Nå, den Thomas, han har det fint. Han holder sin egen fest i aften, så jeg ringede lige hjem for at tjekke, at der er styr på tingene. Ja, det er du god til. Og ringe? Ja, det er meget god til. Nej, du er god til at styre. Lotte, jeg tror, det vil have godt af at give lidt slip på dig selv. Slip? Hvordan slip? Kast dig ud i det, for pøj. Nu er du jo skældt, ikke? Nu må du alt, hvad du vil, ikke? Ja, det må jeg vist. Jeg tror, jeg er forelsket i dig. Hvem taler du til? Jeg er glad for, at du er sluppet af med den idiot til en mand, og nu kan vi rigtig... Og lige et øjeblik. Hej, Thomas. Nej, du forstyrrer ikke. Den er i køkkenskabet. Til højre for køleskabet, lige under fjernsynet. Nej, jeg venter. Den elektriske dåseåbner. Elektrisk du? Den må vist lige have en gang til, hva'? Og det er Thomas, der leder efter den elektriske dåseåbner.
Hvornår har du sidst fået en rigtig omgang dybt tilfredsstillende, jordskælvsfremkaldende? Saftpresser. Nej, Thomas, det er saftpresseren, ja. Tandlægen har ellers haft godt fat i dig, hva'? Rigtig godt fat. Hvad, kan jeg ikke friste med lidt dessert? Kan man spise det der? Elif. Han er lidt fan. Hvad med, at vi udskyder desserten lidt og går direkte til selskabslejene? Gætter grimasser? Jeg elsker gætter grimasser. Ja, er det ikke forbløffende? Ligesom alle selskabsleje går igen i alle kulturer, ikke? Ja. Altså, gætter, grimasser, kriblegryds og matadorer. Ja. Nå, hvem vil starte? Det vil jeg. Godt. Hylde starter, du gæst. Hey, ho, det er min fest. Hey, far. Nå, okay. Så kom vi over. Ja, det er spændende. Du skal komme lidt op på her, så kan vi alle sammen have med. Film! Noget med at drikke. En fuld høne. 4 fulde høns. Hønefuld! Festen! Ja! Wow, det var flot gættet. Hvordan kunne du gætte det så hurtigt? Snød du? Far! Står du der og beskylder mig for at snyde? Hvad bilder du dig ind? Nej, selvfølgelig beskylder han dig ikke for at snyde. Vel, far? Vel? Nej, selvfølgelig beskylder det ikke for at snyde. Godt, Metin, så er det din tur. Og nu styrer du dig lige. Dan? Så. Nej, far. Okay, så kører vi. Film! Grebfrugt. Sult! Ja! Altså, det går altså ikke. Sæt dig ned! Nej, man kan ikke lave 2 film i træk. Det har jeg da aldrig hørt om. Men hør da, man kan ikke lave 2 film i træk, og kun med 1 ord, ikke? Altså, det ved sgu da godt, det er ikke tilladt. Selvfølgelig er det sinder. Altså, jeg gider ikke lege med mere. Jamen, det skal du altså, far. Og det er min fest, det var der bestemmer. Far! Nå, det var da meget sjovt, ikke? Jo. Skal vi ikke have noget kage? Ja, lad os gå for noget kage. Kom. Tilbage til... Sæt jer ned. Ja, I skal endelig glæde jer til kagen. Det er min mors opskrift. Det er jo, hun kan ikke være med i aften. Nej, hun er nemlig død. Ja, jeg mener på arbejde. Ja. Thomas, hvor har jeg altså savnet dig. Jeg kunne slet ikke undvære dig. Jeg var nødt til at tage hjem. Mor, er du helt sikker på, at du har det helt godt? Jamen, jeg troede, du var død. Jeg mener på arbejde. Lotte? Så må du være Avs kone. Er du taget hjem fra arbejde bare for at være sammen med din mand? Har du hørt det, Elif? Sikke en sød mand. Mor, hvor mange var det børn, du lige fik hjulpet til verden i aften på hospitalet? På hospitalet? Ja, på hospitalet, Lotte. Hvorfor taler du så underligt? Jeg har været til tandlæge. Til tandlæge på hospitalet? Ej, sikke nogle flotte uniformer der på hospitalet, hva'? Ja, Lotte arbejder på privathospitalet. Nå, arbejder du på et privathospital? Nej, hun gør ikke. Gør jeg ikke? Man føder ikke børn på et privathospital. Nej, hun arbejder på en privat klinik. Jeg arbejder på en privat klinik. Ja. Kan man få sin dårlige arm behandlet i den klinik? Dårlige arme, fødsler, hæmorrider, vi kan det hele. Hvad hedder klinikken? Den grimme ælling. Ja. Det lyder som et sted for dig, Metin. Så sød mærke. Jeg vil ønske, at vi havde haft råd til en privatklinik, dengang Hylje blev født. Ja, for dengang var der ikke nogen privatklinikker. Nej, dengang arbejdede jeg på kommunehospitalet. Hey, forresten, det var der, jeg blev født. Nej, hvor skønt. Altså, skønt vil jeg ikke nu sige det. Hun var en forfærdelig jordmor. Kan du huske en, Metin? Jamen, ikke. Hun var lige blevet færdig. Jeg var hendes første fødsel. Og så fortalte hun hele tiden til mig, hvor heldig jeg var. Heldig? Hvorfor? Ja, fordi hun sagde, at hun var bare det bedste i klassen til tyrkisk. Hun blev ved med at sige, jeg er bare den bedste. Jeg er bare den bedste. Er det ikke utroligt? Jo, det er sørme utroligt. Ja, dum kælling var hun. Dum kælling, så slemt var det vel ikke, vel? Det var værd, ikke? Min kone har kun født én gang i sit liv, ikke? Og så havner vi også det værste jordmor på hele hospitalet. Ja, i hele Danmark. Ja, Danmark. Nu tror jeg, vi er inde på en kulturforskel her. Vi har forskellige måder at gøre tingene på, og jeg garanterer misforstået hende. Jeg er sikker på, at den jordmor gjorde et fremragende stykke arbejde. Hør nu her, ikke? Nu synes jeg, vi alle sammen skal lege stoleleje, ikke? Så skal jeg nok love at opføre mig ordentligt. Ikke?
Men Jonas, hvad er der galt? Fordi jeg legede en film med to mennesker, der kommer fra i to helt forskellige kulturer, for at se, hvordan de finder ud af det sammen om. Men hvorfor græder du, skat? Jamen, det er fordi, de begge to dør til sidst. Men skat, jeg har jo fortalt dig, at blandet ægteskab er livsfarligt.